Logplan tilbyder en webservice, som du kan bruge til automatisk planlægning, hvis du arbejder med distribution af varer, eller hvis du skal disponere for en gruppe af serviceteknikere eller lignende. For at vise, hvordan det kan fungere i praksis, viser vi her et eksempel, som skal forestille at være dit eksisterende booking- eller økonomisystem, som har fået tilføjet muligheden for automatisk planlægning. I vores eksempel har vi 13 ressourcer, som hver kan være en medarbejder i en bil. Hvis vi kigger på ressource nummer 1, så kan vi se, at den har fået tildelt et navn, så vi kan kende den igen. Den har en startadresse, den har en slutadresse, og så har den et tidsrum her fra 8 til 16, hvor den er til rådighed, så vi kan disponere opgaver til ressourcen. I den virkelige verden, så kan man sagtens forestille sig, at ressourcerne har forskellige kompetencer, eller hvis det er lastbiler, måske også forskellige lasteevne osv. osv. Disse oplysninger kan Logplan Service også håndtere. Nu skal vi kigge lidt på de opgaver, som ressourcerne skal løse. Hvis vi kigger på opgave nummer 1, så kan vi se, at den har også fået et navn. Her står adressen, som opgaven skal løses på. Og her har vi et tidsvindue fra 8 til 12, som er det tidsrum, hvor opgaven skal være udført. Her til sidst kan vi se, at der er en varighed på 60 minutter. Det betyder simpelthen, at det tager 60 minutter at løse opgaven, når man er kommet til adressen. Også her gælder det, at der i den virkelige verden ofte vil være yderligere krav, som kan knytte sig til opgaverne. Det kan være, at der kræves en særlig uddannelse, eller det kan være nødvendigt, at der måske er lift på den bil, som skal udføre opgaven. Disse krav kan Logplan Service også respektere, når planlægningen gennemføres. Så nu er vi klar med både vores ressourcer og vores opgaver, og vi kan derfor gå i gang med at planlægge. Og som vi kan se her, så har vi haft 90 opgaver, og vi har 13 ressourcer, som opgaverne kan fordeles på. Det der sker er nu, at Logplans webservice bliver kaldt, og den går så i gang med at beregne, og nu er planen faktisk færdig, og vi kan så se de forskellige ressourcer her nedad, med hvor mange opgaver de er blevet tildelt. Hvis vi lige kigger på den første, jamen så kan vi se, at for ressource nummer 1, der skal løses opgave nummer 4, 2, 3, 25 osv. Vi kan se her, at forventet ankomsttid til opgave nummer 4, det er 8.30. Vi kan se adressen, og vi kan se tidsvinduet for, hvornår opgaven skal være løst. Hvis du har lyst til at se en live demo, eventuelt med dine egne data, så er du meget velkommen til at kontakte Logplan. Du kan finde vores kontaktoplysninger på www.logplan.dk.